Nu har jeg så min grundede lader, og nu vil jeg vise, hvordan man laver sådan et maleri som det vi har her. Der har jeg brugt to farver, gul og rød, og så er der sort og hvid for at skabe noget kontrast. Jeg vælger to farver. Jeg har valgt nogle lidt atypiske, det var hvad jeg lige havde. Sådan en fluorescerende orange og en blågrå. Så det er mine to farver. Det kunne lige så godt have været alle mulige andre, men det bliver de to i dag. Og så har jeg min hvide. Jeg kan godt lide at bruge titaniumhvid. Den der hedder zinc-hvid, den er lidt mere gennemsigtig. Der synes jeg, til det her formål vil jeg bruge titaniumhvid. Og en sort. Der kan jeg godt lide en kraftig blank sort. Det kan være carbon black. Den her, den hedder lampe sort, og det er lidt derhen af. Mars sort eller Mars black, den bryder mig ikke så meget om. Den er lidt mattere i det. Jeg kan bedre lide en blank sort til de formål her. Så det er mine 4 grundingredienser. Og så har jeg legnet op med alle de ting jeg skal bruge. Så jeg kan lige prøve at dreje kameraet lidt. Jeg vil bruge den her spartel i dag. Og tandspartlen bruger jeg hver forskellige net. Diverse små spartler herovre. Jeg har sådan en her, nytårspropalløj til at lave sådan nogle runde med. Der er en rest fra badeværelset, som jeg også kommer til at bruge. Pensler og masser af køkkenrulle bruger jeg undervejs. Så lige sådan, så har jeg en glasskål og en porcelænsskål i en mindre størrelse. Som jeg også sagde på en tidligere video, plastik er ikke så godt, fordi malingen sætter sig ned i plastikporerne, så det er sværere at gøre rent. De her er nemmere at gøre rent med en skuresvamp. Så nu går jeg i gang med at putte maling på min lader, og det trykker jeg bare ud i sådan lidt tilfældige baner. Så sætter jeg lige kameraet her. Så kan man måske se lidt mere af det. Her er en ryster, så den kan lidt igen. Der var ikke så meget i den, så det blev sådan lidt. Så tager vi den gråblå. Sådan. Det er vigtigt, der er godt med maling i tuberne. Jeg har endda næsten taget nogle, der var for små. Eller tuberne var sådan set ikke for små. Der kunne godt have været mere maling. Det havde ikke gjort noget. Der er alt for meget luft, så den laver de der malingprutter, kan vi vel kalde dem. Så tager jeg lidt af den sorte. Pas på med for meget sort. Den fylder jo meget i et billede, kan man sige. Så i stedet for at tage sådan nogle alt for lange baner sort, så bliver det måske sådan nogle lidt kortere og nogle gange nogle prikker. Jeg kunne se, der kom ret meget ud af den der, så det kunne være, at jeg lige skulle samle noget af det op med en spartel. Så den ikke bliver alt for dominerende i billedet. Og som sagt, den sorte er meget dominerende. Der var synd en masse sort maling der gik til spilde. Så er den hvide.
meget ud af de her ture. Det er jeg ikke tilfreds med. Jeg har ikke prøvet dem her før. Det var sådan set kun fordi, at det var hvad de lige havde. Det har en Nyborg og i Vejgaard. Og købte de her lærker. Så sådan blev det desværre denne gang. Så tror jeg, der er fordelt maling nok. Og så er det, man kan vælge, om man vil tage nogle af de små spartler og lave en masse strøg på kryds og tværs. Ja, sådan her. Eller man tager en lidt større, eller den helt store tapetspartel på en halv meter. Men jeg vælger den her gummispartel til formålet i dag. Og så er det sådan set bare at tage fat der, hvor der sidder en bane, og så trække hen i de andre, eller på den anden. Det er lidt tilfældigt. Der er ikke så meget hokus pokus i det. Masser af maling, så er det lige væk en gang imellem, så det ikke bliver et stort blandet farveshow. Jeg kan ikke så godt lide, hvis jeg kommer til at lave nogle spartelbaner på skrå. Jeg kan egentlig bedst lide at lave dem lomret eller vandret. Man spilder meget maling, når man laver det her. Sådan er det bare. Det er der ikke så meget at gøre ved. Det koster lidt maling. Sådan er det. Sådan. Så er det med at få delt lærredet ud til kanterne, synes jeg. Det er en god ting. Når det nu skal være. Man kan jo selvfølgelig også lave malerier, hvor man har masser af bare hvid ude i kanten og kun maler ind på midten. Det er også fedt. Men lige i dag der er det her. Jeg tror, jeg får brug for lidt mere af den orange. Den er så flot. Så der mangler lidt af den hist og pist, synes jeg. Så jeg kan lige få den. Må jo se, om det bliver godt det her. Det kan man jo ikke vide på forhånd. Og bliver det ikke godt, så bliver det malet over en anden dag. Prøve at lære den igen. Og så den den maling, som er blevet brugt på det her, hvis det ikke bliver godt, jamen så er det bare en god bund til det næste maleri. Så kommer der lidt mere struktur i, hvilket jo egentlig bare gør det federe. Så er det her. Så er der lidt mere maling på det. Der mangler lidt herude i kanten. Sådan. Det var det med den store spartel. Så kunne vi tage lidt med en af de mindre. Ja, så skal der til at laves lidt effekter. Kunne jo starte med en rund. Der skal lidt maling på, kan jeg se. Sådan der. Det havde faktisk været bedre. Nu har jeg lige brugt et par minutter på lige at vaske hænderne og sådan noget. Det havde faktisk været bedre, hvis jeg havde været lidt hurtigere. Malingen er allerede ved at tørre op, så det er jeg ikke så stolt af, men sådan er det nogle gange. Så kan vi lave sådan en her, og kan lave en her. Sådan. Og her. Laver vi en helt rundt. Eller laver jeg en helt rundt, hvorfor siger jeg vi? Her tror jeg bare, at jeg trækker så lige jeg nu kan. Sådan der. Så kommer der lidt med resten her. Der kommer noget hvid.
Sådan. Det kan vi ikke rigtig se på kameraet. Jeg drejer den lige en gang. Sådan. Hvid sådan i lidt af tilfældige huller i resten. Igen prøver jeg ikke at dække den orange, fordi jeg synes, at den vil jeg gerne have frem i billedet, fordi ellers så bliver det sgu så lidt farveløst, de her farver jeg har valgt, ikke? Med de gråblå og det sorte, så derfor så lader jeg det orange være og maler sådan lidt udenom med noget af det andet her. Sådan. Så skal resten lige flyttes en gang, tror jeg. Og så vil jeg lave lidt her. Her også. Igen, der var et kedeligt gråt område, hvor det var lidt et sammensur med sort og den gråblå. Så det kan vi jo lige friske lidt op med noget hvid i resten. Husk en anden gang det her med, at så snart det er kørt ud med en spartel, så gå i gang med effekterne. Det er godt, hvis malingen er våd. Sådan. Så. Det var den. Så tager jeg den her nytårsprop, kører den lidt rundt i noget hvid og laver et par ringe her. Og der kunne også lige sidde et par stykker her. Sådan. Og hvad kan jeg mere finde på? Så kunne jeg tage mit bobleplast. Det kan også få en gang hvid. Smør det lige med plastikken med noget maling. Og kommer lidt ind i det sorte også. Det gør ikke noget. Sådan. Det skal klaskes på. Hvor skal det klaskes på? Finde et sted, der er lidt kedeligt på billedet, og så bliver det der. Så drejer jeg lige kameraet igen. Så. Så næste projekt er det her net bliver rullet sammen og kører den i den sorte maling. Sådan, og så får det en tur henover billedet her. Og den kan få en tur her også. Således. Og så fik jeg lyst til lidt med tandspartlen, og der tror jeg, der skal noget af den fluorescerende orange på. Ja, det er et værre smaskeri efterhånden. Jeg har fået fedtet alle rødnederne til, hænderne til og det hele. Sådan der. Kører lige ud på tænderne af spartlen. Sådan. Så får den lige en tur her. Og tager også lige
lidt sort på og laver en par effekter her. Nu har jeg lige holdt en pause, hvor jeg har vasket remedierne. Det er nogle gange nemmere at gøre rent, når malingen ikke er tør. Men det er jo selvfølgelig ikke noget, der skal stoppe din kreative proces, så er du i gang med et fedt maleri, der bare kører for dig, og du ikke føler, at du kan holde 10 minutters pause, jamen så må du vente med at vaske remedierne af bagefter. Det vigtigste er trods alt, at den kreative proces, den bare får lov at køre løs. Nu har vi ligesom fået lagt en okay bund af maling og effekter, så nu kommer der sådan lidt det afsluttende. Og der kan jeg godt lide altid at slutte af med noget kontrastfyldt. Det kan være noget sort eller hvid, eller en farve, som slet ikke er med i maleriet i forvejen. Jeg bruger ofte sådan nogle limdunke her. Det er almindelig skolelim, købt i Brugsen til en 10'er. Der er så tømt lim ud, puttet maling i og lidt vand, så den bliver lidt tyndere. Her har jeg en i sort, og jeg har også lavet en i rød. Og det jeg bruger dem til, det er, at jeg for det første er det vigtigt, at den er godt fyldt, så når du har brugt noget, så fyld mere i, og så bank det ned i spidsen. Så tager jeg selvfølgelig proppen af, og så laver jeg sådan lidt tilfældige kører rundt om. Det vil jeg ikke gøre på det her, fordi der vil jeg bruge en anden sluteffekt, og de to effekter matcher ikke særlig godt sammen. Det vil give et rodet billede. Men jeg kan vise det på et andet billede. Jeg har her, hvor jeg afslutningsvis har kørt med den sorte limdunk og den hvide limdunk og bare tværet nogle mønstre ud. Bare kørt hurtigt rundt, sådan her. Og jeg har taget en rød tube og kørt sådan en buestreg. Det skal ikke gå langsomt, det skal gå hurtigt, når man laver sådan en streg. Og så slap malingen op i tuben her og her. Så der blev sådan et stykke, hvor der var sådan en luftprut i malingen. Så da jeg ikke kunne få den til at hænge sammen, så blev det noget med at sætte en skål og trække den røde maling rundt. Så får man en anden effekt af det. Så der er mange lappeløsninger for de ting, som mislykkedes undervejs. Og jeg synes, at det her billede blev rigtig fedt. Nå, tilbage til det handler om i dag. Det er denne her. Og den effekt, jeg vil bruge i stedet for at bruge limflaskerne her, det er, at jeg vil bruge noget flydende maling. Jeg har sådan et sæt Golden High Flow. Relativt dyrt. Jeg tror, jeg gav 320 plus noget fragt, så det koster mig 400 at få de her 10 flasker. Men de er rigtig fede. Jeg vil bruge sort, bruger jeg ofte, og jeg vil bruge hvid til at lave nogle løbestreger. Og hvis vi nu starter med den her i midten, så skal jeg lige se, om jeg kan få kameraet til at vise det. Sådan der. Starter jeg med at tage en sort. Og vi kan lige se, om vi kan få kameraet lidt op. Sådan her. Lægger den ovenpå lærredet og trykker. Et par steder. Sådan. Og nogle gange undervejs, så kan jeg lige finde på at tippe lærredet lidt, så nogle af banerne ikke bliver helt lige. Jeg tror, jeg kom til at tippe det lidt for meget der, så der kom nogle store buer, men der er nogle små tip. Det var den sorte, så får den også lidt med den hvide. Der får den en streg her. Sådan. Det var det ene her. Det næste.
Man bestemmer jo selv, hvor lange stregerne skal være. Det er simpelthen bare, ja, lægge billedet ned igen, hvis man ikke synes, de skal være længere. Den får også lige en enkelt sort her. Så skete der jo det, at den ene streg faktisk blev skæv, fordi jeg var lidt for ivrig og fik trykket for hårdt, så i stedet for at løbe ned, så hoppede malingen faktisk ned og lavede en skæv streg. Så den vil jeg se, om jeg kan rette op, lave en lappeløsning på den. Og der kunne jeg jo tage en sparte. Enten går det her godt, eller også går det rigtig skidt. Men vi får se. Sådan. Den fik jeg faktisk rettet meget godt ud. Fik ikke rettet stregen op, men fik den kamufleret ved at spartle den ind i baggrunden. Sådan. Det var de her Golden High Flow. Slut med den. Man kunne jo så overveje, om man skulle bare have en enkelt streg af en anden farve, som egentlig ikke hører til i maleriet. Der vil jeg se, hvad det kunne være. Hvad kunne passe sammen, uden alligevel at passe helt sammen. Det må gerne være lidt provokerende, uden at det bliver grimt. Det er jo altid en chance, man må tage, hvis man vil. Skulle det være en blå? Skulle det være en blå? Det kunne jeg godt finde på at prøve. Vi får se, hvad der sker. Det kan jo fungere lidt, så man skal ikke være bange for at prøve. Det bliver man ikke meget klogere af. Og den får lov at bevæge sig lidt til siden. Lidt til den anden side. Sådan. Når jeg så står og kigger hen over maleriet, så er der et par områder, som jeg
Jeg synes jeg er lidt triste. For eksempel hernede i hjørnet synes jeg ikke der sker nok. Herovre synes jeg heller ikke rigtigt der sker nok. Så der kunne jeg tænke mig at tage en spartel og påføre noget maling. Og hvad farve skal det så være? Det kunne så være den blå, vi bruger til det. Så sådan en vil jeg lige finde. Der kunne den få sådan et par stykker der. Og det får den også over den anden side her. Ja, der kører jeg med kanten af spartlen. Vipper den en lille smule. Bare få noget maling på. Så nu kom den blå lige pludselig ind i billedet. Den var egentlig ikke med fra start. Nogen vil sige, det var da helt håbløst, det han lavede der. Og ja, det er det måske. Men jeg synes bare, der mangler noget. Og igen, skulle det gå helt galt, så laver vi bare det andet maleri ovenover i nogle andre dage. Så nu skulle det jo noget inde med, at blå lige pludselig bliver en af hovedfarverne i billedet, så jeg skal også prøve at styre mig lidt og stoppe, mens lejen er god. Det er altid den store udfordring, synes jeg. Jeg har lyst til bare at blive ved og male og male, men jeg har jo tallige gange kommet til at overmale et billede, som man kan sige sådan, når man giver dem for meget gas for noget. Så er billedet som sådan færdigt. Lad os se på det. Og jeg synes egentlig det er blevet okay. Farverne, det ved jeg sgu ikke om det er noget jeg vil have hængende, men det er der måske nogen der vil. Det jeg rigtig godt kan lide, det er at bruge tekster. Og skrive noget tekst på et billede, det synes jeg bare giver sådan en eye-catching effekt. Det er det der ligesom sætter prikken over i'et, og virkelig kan løfte maleriet, synes jeg. Og det gør jeg jo tit ved at lave en blok af sort, hvor jeg sætter malertape, så det bliver en helt skarpkantet sort blok, hvor jeg skriver med hvidt i. Eller det kan være en anden kontrastfarve til maleriet. Jeg har også malerier, hvor jeg har lavet en blok i rød og skrevet med hvidt henover. Og andre gange så skriver jeg med pensel eller tus direkte på maleriet, uden at lave en blok først. Nu er der pause igen, og så vender jeg tilbage, når jeg skal lave teksten. Så nu er billedet fået lov at tørre et par timer. Hvis man ikke gider vente på det, så kunne man jo bruge en hårtørrer. Nu har jeg sat noget malertape på her, og så laver jeg sort bånd, hvor jeg så kan skrive noget tekst efterfølgende. Så når det her er malet, så skal det bare tørre igen, og så arbejder jeg videre med teksten. Så, det var det.
Så nu har billedet tørret. Jeg har sat et par baner tape på her, så jeg kan få skrevet bogstaverne så pænt som muligt i samme højde. Jeg har lavet en lille klade på et stykke papir, så jeg kan se bredden af bogstaverne, så jeg ikke starter helt fra ingenting. Det ligger altså her. Og så prøver jeg at skrive, så pænt jeg nu kan, med den hvide Posca tus. Sådan, og så skal det bare fyldes ud. Så skal vi tørre lidt, og så kan det få et lag mere. Og i mellemtiden så vil jeg rette lidt op på en af de 3 lærere her, som fik lige lovlig meget blå. Så det passer ikke så godt sammen med de andre, som det kunne gøre. Så det vil jeg se, om jeg kan rette op på med lidt af det orange. Og måske nogle flere løbestreger kunne man også